Køkkenerne i to kendte restauranter blev anledningen af fars dag indtaget af børn med næse for en god fiskeopskrift. Ungerne i alderen 8-14 havde inviteret deres fædre ind til en helt speciel eftermiddag, hvor fædrene blev forkælet. Vi skal have fisk. Vi skal have noget laks. Opfordringen med at få kokkene væk fra gryderne på restaurant Admiralen i Kolding og Café Fyrtøj i Odense kommer fra Glyngøres Nemfisk, der har slået kræfterne sammen med restauranterne om at motivere børn og deres familier til at deltage i arrangementet, hvor der bliver tilberedt nemme fiskeretter. Lidt mærkeligt. Jeg håber, de bliver utrolig inspireret til selv at gå hjem og lege i deres køkkener. Vi danskere, vi har jo fantastiske, flotte køkkener, men det er også rigtig rart, når de bliver brugt. Og så må fisk og blåmuslinger og grøntsager gerne være en stor del af det. Kender I den her fisk? Det er en havtaske. Fiskeleverandøren Edgar Madsen donerede fisken til restauranterne på fars dag. Jeg har hjemkundskab i skolen, men med hjemkundskab, der laver vi aldrig en fisk. Altså aldrig. Så det er sjovt at prøve at lave fisk. Prøve noget nyt. Sådan en dag som i dag er jo en rigtig god måde for børn at komme ind bag køkkenbordet og selv være med til at lave fisk sammen med deres forældre også og opdage en ny måde at være sammen på, så det ikke er så farligt at lave fisk og spise fisk. Sådan, så er der klar til din familie der. Så det er en god måde at få børnenes øjne til at åbne sig over for, hvad fisk egentlig er og være helt med til at lave det i stedet for, at nu står mor inde i køkkenet og laver fisk igen. Åh nej, skal vi spise det og pille ben ud? Og det er jo ikke så farligt. Den er rigtig god. Ja, den er rigtig god. Dejligt. Ja, det er dejligt, når børn kan.